Verdenshandelens udvikling og fordeling. Verdenshandlen fordelt på regioner og lande. Der findes i dag ca. 190 lande i hele verden, og alle disse lande handler med hinanden i et eller andet omfang. For nogle lande er det op mod halvdelen af deres produktion, der eksporteres. For andre lande har handlen med udlandet næsten ingen betydning. I dag har vi 6 landegrupper, der betegner alle de forskellige lande. I-lande, det er de vestlige, rige industrilande, som f.eks. USA, Japan og Vesteuropa. Øst- og Centraleuropa er de gamle kommunistiske lande, som f.eks. Polen og Ungarn. U-lande er de fattige lande, målt i BNP per indbygger, der indebærer lande som for eksempel, som ligger i f.eks. Sydafrika, Mellemøsten og Asien. NIC-lande, ny industrialiserede lande, det er en lille gruppe af nye i-lande, som f.eks. Mexico, Taiwan og Hongkong. NV-lande, ny vækstlande, det er Chile, Tjekkiet og mange sydasiatiske lande. Og SNG, det er fællesskabet af uafhængige stater. Det er en mellemstatsligt samarbejde mellem mellemland. Jeg kan slet ikke sige det. Pausen. Kan man ikke det? Det er et mellemstatsligt samarbejde mellem medlemslande, primært for at sikre en fredelig afvikling af Sovjetunionens opløsning. Okay, selvom mønstret og udviklingen i verdenshandlen, selvom det er Kina, der står for den højeste produktion i eksport, der står for den højeste eksport, så er det ikke dem, der producerer mest, det er USA. På førstepladsen, der ligger Kina i eksport, og Tyskland nummer 2. Og frem til 70'erne, der var verdenshandlen domineret af de store gamle industrilande, altså USA, Italien, Frankrig, England og Tyskland. Og til begyndelsen af 80'erne, der kom der nye spillere, og det er NIC-landene, Sydkorea, Brasilien, Mexico, Singapore og Hongkong. Og de seneste 10-20 år inden for industrilandene, der er det blevet Kina, Indien og Vietnam. Her ser vi så fordelingen af de geografiske regioner på verdensmarkedet. Og der kan vi se, at Asien er den anden største, og Europa er den største. Ja, det var sådan det. Det fremgår af tabellen, at hovedparten af de rige industrilandes eksport går til de andre lande inden for regionen. Det gælder Nordamerika og Europa. Her taler man om såkaldt interregional handel. Tabellen viser for eksempel, at Nordamerika eksporterer 20% til Asien og eksporterer 48,6% til andre lande i deres landegruppe. Det viser også, at Asien eksporterer 17,3% til Nordamerika og eksporterer 53,4% til andre lande i Asien. Det er fordi, de har andre levevilkår i andre landegrupper og ikke har brug for de samme varer, som vi har. Grunden til, at Asien eksporterer så meget til Europa og Nordamerika, er fordi, at mange virksomheder har valgt at flytte produktionen til Asien og derfor skal have deres varer tilbage til landet. I 2013 udgjorde Kinas eksport 11,8% af den totale globale eksport. Det vil sige, at de i 2013 er den største eksport på verdensmarkedet, og i 1973 der var de nummer 20. På andenpladsen der har vi USA, som består af 8,4%, og Tyskland på 7,7%. Det var sådan set det, vi havde til jer i dag. Så fortsat god dag.